Hej og velkommen til den her video. I dag der sidder jeg med Valdemar. Det er lidt højt. Hej. Og så kan jeg lige vise, hvor vi står henne. Så lukker vi døren her. Jeg håber, at I kan høre mig. Så lukker vi døren her. Og så spiller vi fodbold. Så spiller vi fodbold. Og mit mål, det er så den her dør. Jeg skal bare ramme den her dør et eller andet sted. Og hans mål, det er, at jeg skal forbi det dernede, helt dernede, okay. Det skal I lige se. Og hvis man scorer, så taber man på. Hvis den anden scorer på dig, skal du drikke det her. Valdemar, han drak det før. Og jeg er døde af grin. Af grin? Du er døde? Jeg er døde. Og så kommer der til at være forskellige ting. Det kommer ikke kun til at være den der, men det der er den første. Så vi starter 3, 2, 1 nu. Han glemte så. Hvor var den? Ja. Vent lige, der er lys. Hvor kommer det? Ja, så kom. Hvad hører du? Jeg vil bare ikke tage det her. Nå, Kevin. Jeg tager skål. Hold kæft. Skal det ikke lige noget i den her? Jo. Det er fint. Det var noget fald. Nu spildte jeg over mig selv. Så dårligt smager det faktisk ikke. Skal jeg også lige tage noget? Jeg tager også lige noget. Nej, det gør jeg ikke. Kun når jeg scorer. Skal vi i gang? Jeg spørger dig lige, men er du med på den, der scorer næste gang? Nu spørger jeg bare, ikke? Den der scorer. Hvis næste gang du scorer, så skal jeg drikke. Nej, ja, og så hvis næste gang en jeg scorer, så kom. Jeg kan lige, hvad skal jeg ikke tage det med? Nej, okay. Så klipper vi bare det her ud. Så næste gang en jeg scorer, hvor er det henne? Jeg har en chili på det her sted. Ej, ja. Skal vi så tage en chili? Er du med på det? Ja. Jeg vil ikke engang gøre det. Er det igen? Nej, det er ikke chili, det er. Nej, så finder vi noget nyt stort chili. Dobbeltcitron. Nej, ikke dobbelt citron. Vi har dobbelt citron. Vi behøver jo ikke gå hen til, fordi klipper vi bare det her ud. Løg. Okay, skal vi ikke bare klippe det her ud? Det ved jeg ikke, om jeg kan finde ud af. Kan du det? Nå, det tror jeg godt, du kan. Sådan. Nu er jeg tilbage igen. Næste gang nogen scorer... det smager lort. Næste gang nogen scorer... Hvis han scorer på mig igen, så skal jeg spise den her. Og hvis jeg scorer på ham, så skal han drikke det her. Og næste gang jeg scorer på ham, skal han også spise løg. Og det er løg, det her. Ren løg. Godt. Og vi starter nu. Fuck, der er stadigvæk. Kæft, det er klart det der. Og så vil jeg kan se, når han scorer. Hold kæft.
smager stadigvæk en appelsinlort. Ja, jeg starter. Han skal drikke. Han skal drikke. Han drak det lige før, og så sagde jeg, skal vi spille fodbold? Ja, så er min challenge, hvor man skal drikke det her, hvis man taber. Så sagde jeg, okay. Så sagde jeg, skal vi filme? Det kan vi godt. Og så kom det her til, du skal drikke det foran fjernsyn. Ja. Så jeg kan se, der kommer noget i her. Det er fint. Og jeg kan se, der er noget i, hvis jeg lige gør sådan her. Nej, det er lige meget. I er sikre på, at der er noget i, ikke? I skal se din reaktion, når du drikker det. Og du skal drikke det hele ligesom mig. Jeg ved jo, hvor slemt det er. Du skal drikke det hele ligesom mig. Det dufter jo bare af sådan en appelsin. Ja, det dufter bare af appelsin eller sådan noget. Han drikker det ikke nu, du drikker det. Hvor kan man se ham? Nej. Han dør. Fuck, mand. Sådan gik det også til med mig. Jeg var bare ikke... jeg var lige lidt mere voldelig i det. Så. Det skal vi jo ikke. Citron, det er jo nok værre end hvidløg, men. Ja, det er det. Nå, næste score skal spise løg. Ikke hvidløg, men løg. Jeg er inde på den. Oh my god! Han kan stadigvæk smage det. Vi skal hele ind. Ja, jeg skal. Og du filmer, når jeg kan tage den ud, ikke? Ja, det skal jeg så bare til. Er det slemt? Du skal drikke citron. Du skal så meget drikke. Må jeg smage? Så slemt er det faktisk ikke. Bortset fra, jeg kan ikke lide løg. Okay, det begynder faktisk at svine i næsen. Okay. Okay, jeg har undervurderet det der pester. Okay. Og det begynder at svine i næsen. Okay, shit. Det bliver værre og værre. Ja. Ja, det er virkelig slemt, det. Skal vi sige først til 3? Ja, lad os sige først til 3. Hvad sagde du? Først til 3. Først til 3. Vi har jo trods alt kun 12 minutter til. Vi har 3 minutter tilbage, så vi skal tilbage. Nu kommer du. Han er lidt nær, ja. Vi starter den i røv. Det var lige her. Det gør jeg igen. I starten var det ikke så slemt, så du ville kunne mærke det lidt, og så gik det bare værre. Næste, der scorer, skal drikke citron samtidig med, at de får hvidløg. Ja. Og det bliver mig, der scorer på ham. Nej, det gør jeg. Men I kan sige dig. Mamma, det gælder mit liv. Mamma, det gælder mit liv. Det gælder mit liv.
til spørgsmål. Han skal drikke eller spise. Citron. My god. I starten er det ikke så vanvittigt. Og spiser alle ligesom mig. Ja, jeg skal spise alt det der. Jeg ved ikke, om I kan se det. Fuck mig, man. Ej, det er allerede slemt nu. Synes jeg virkelig. Det kan godt være, at jeg kommer til at spytte det ud. Det gør du, men du skal tygge det igennem. Ja. Og så skal du også synke lidt af det. Jeg holder i med dig.